Hej, nu sidder I oppe i jeres klasse. Vi har lige været nede og få iPad, som er til låns. Og vi har fået en oplader, skal I sikre jer, og en ledning. Og vi har fået et cover. Det er 4 ting. Det er rigtig vigtigt, at det her det betragter I som et lån. Det er noget, der skal gå videre til kommende elever, så når I har afleveret til sommer, så er der nogle andre, der skal have glæde af den her iPad, ligesom der er nogen, der har passet på den, inden I har fået den udleveret. Nu skal I gøre det, I starter jeres iPad op, og følger de ganske få trin, der tager 4 stykker, hvor I svarer på nogle enkelte ting. Når den starter op, så begynder der med at komme nogle apps ud på iPad'en. Der kommer blandt andet Numbers og Pages og GeoGebra og en lommeregner og cirka 15-20 apps. Dem skal I selvfølgelig beholde på jeres iPad. Dem skal I bruge i undervisningen. Når den starter op på iPad'en, må I også gerne installere jeres eget, eller indtaste jeres eget Apple-ID og Siri og fingeraftryk og hvad man ellers kan. Man kan sige, at der er ikke nogen begrænsninger for, hvad I kan bruge den til. Nu hvor din iPad er startet op, så skal du gå ind i indstillinger, og så skal du gå ind i generelt og ind i om, hvor du kan ændre navnet allerøverst. Navnet du skal ændre det til, det er dit elevnummer, efterfulgt af dit navn. Dit elevnummer vil din lærer have, hvis du ikke lige selv kan huske det. Ja, så altså elevnummer og navn skal du ændre inde på iPadens indstillinger. Jeg skal lige sige, at det er en 16 GB iPad, I har, så det er begrænset, hvor meget plads I har. Så en skyløsning af en eller anden slags, om det er Apples eget, eller om det er Google, det styrer I selv. Dropbox er også meget god. Yes. Så det er bare så I ved, at der er kun 16 GB på iPad'en. Rigtig vigtigt, lige en ting mere, det er også, at I altid har den opladt. Når I kommer til skolen, så skal den være på de her 100%, så den er klar til skolebrug. Hvis du generelt oplever nogle problemer med din iPad, at den går i sort eller ikke kan komme videre her i installationen, så skal du lave det, der hedder et hard reset. Den måde, man gør det på, det er ved at holde de 2 knapper inde der, den hjem-knappen og sluk-knappen op for oven. Og der holder man inde i cirka 5-10 sekunder. Så går iPad'en i sort, og så kan man starte den op igen. Og så skulle der gerne være, de problemer gerne være løst. Hvis de ikke er det, så en gang om ugen, om tirsdagen 11 til 12, er det muligt at få fat i Peter eller mig. Vi sidder nede på biblioteket, så har man nogle problemer, som man ikke selv kan løse, så kommer man ned på biblioteket om tirsdagen mellem 11 og 12. God fornøjelse. Det er utrolig vigtigt, at jeres iPad er i coveret hele tiden, når I har fået den udleveret. Hvis nu, at der skulle ske noget med jeres iPad, eller at I skulle miste den, så er det rigtig vigtigt at give kontoret besked med det samme, eller give Rasmus og mig besked, så vi kan få lukket den ned og få efterlyst den. Når I indstiller jeres koder, så er det også super vigtigt, at I husker koderne. Også selvom man vælger at bruge Touch ID, så skal man huske både sin kode til at låse iPad'en op, og I skal huske kode til jeres Apple ID, hvis I bruger den. Fordi når vi skal nulstille en gang til sommer næste år, så er det meget, meget nemmere, når I kan huske de her koder. Ja. Hvis I skulle have nogle spørgsmål, så som vi har sagt tidligere, så er vi nede i biblioteket. Og hvis I har problemer lige nu, umiddelbart efter I har prøvet at starte iPad'en op, så kommer I ned til Rasmus og Peter, lige finder os, og så kigger vi på, hvis der skulle være et problem. Vi ønsker jer alt held og lykke med iPad'en, og god fornøjelse. God fornøjelse.